Jeg tror, det første, der falder mig, når jeg tænker tilbage på opholdet, det er nok værkstederne. At jeg blev ret overrasket over sådan den skaberglæde, man kan føle her, fordi man sådan har så mange værksteder tilgængeligt. Så det er bare sådan en vild glæde, man kan få for det. Jeg tænker virkelig også på fællesskabet. Altså det er virkelig et så positivt overvældende fællesskab, fordi hvor alle bare er så tæt på hinanden. Det har været totalt fedt og sådan også at dyrke fællesskabet i værkstederne og at være fælles om de her ting og de her interesser. Jeg synes, der er en virkelig stor ro her på højskolen. Både som er virkelig vigtigt til, at man ligesom kan gå ned i de relationer og virkelig dyrke nogle relationer intenst. Og også de ting, vi lærer i fagene, der er der ligesom sådan ro til at fordybe sig i det også. Så det synes jeg bare er mega fedt. Jeg valgte Vestjyllands Højskole, fordi jeg kendte nogen, der havde gået her før, så jeg havde ligesom hørt om den. Og synes, det var vildt fedt, at der er et meget bredt aldersspænd her på højskolen, som passede super godt til mig. Jeg synes, det var fedt, den var langt væk og lå ude på landet og havde de her økologiske, sådan regenerative værdier. Jeg elsker at være herude i Vestjylland. Der er åbne vidder over det hele, og der er ikke særlig langt til vandet. Man kan altid gå ud og trække vejret, man kan gå ud og kigge i den flotte have. Og det der med, at nu er så vi ude i vinterhave eller i markedshave, og ligesom høste noget, som så er på bordet om aftenen eller dagen efter. Eller sådan, det er også bare en virkelig, virkelig fed oplevelse. Vi laver jo så mange ting, at nogle gange kan man sådan slet ikke lige sådan opsummere, hvad man har lært, fordi det bare er sådan, det er alt fra morgensamlinger, hvor man hører om et eller andet mega fedt emne, som der er en, der har sat sig ind i, som man aldrig havde troet, man skulle høre om, til sådan fagene, hvor vi jo har nogle virkelig dygtige undervisere. En ting, jeg kommer til at tage med herfra, er at kunne gøre noget selv. Altså hvis jeg vil sy en skjorte, så kan jeg godt bare sy en skjorte. Ja, så den der følelse med, at man kan godt selv. Ja. Ja. Og man har faktisk lært noget. Ja. Og man har tid til at lære det. Ja. Så det bliver meget sådan isoleret, og man har tid til at fokusere på kun det, vi gør her. Og det synes jeg er rigtig flot. Jeg kommer virkelig til at savne larmen i spisesalen og sådan, og høre folk, der sådan tuller rundt og griner i hjørnet. Ja.